Ronny Larsen, I taber til Esbjerg i dag 3-2 efter overtid. Det har været nogle tætte kampe mod Esbjerg. Hvad er det, der gør dem så svære at spille imod for jer? Ja, hvad gør det? Altså, jeg synes i dag, det lyder helt utopisk. Vi taber, men jeg synes, vi var det klart det bedste hold på isen. Havde vi fået hul på byllene tidligere, måske at få 1-0 eller 2-0. Esbjerg, de står, synes jeg, lige umiddelbart og hælder pukken væk bare, og så slår de til deres powerplay. Det skal de have ros for, selvfølgelig. Ja, for i store dele af den kamp her, der er I meget pukbesiddelse i offensive zoner, og kører egentlig også rigtig meget rundt med pukken, hvor de halser efter jer. I kan vel også føre en 2-3-4-0 efter første periode? Ja, jeg synes ikke, det har været helt ufortjent, hvis vi har født i hvert fald. Men det er sådan, det er, og det er det, der er charme med sporten en gang imellem. Det er ikke altid det bedste hold, der vinder. Det er det smarteste. Så går det fantastisk godt med det der powerplay ned i Sønderjysk. 3 mål, I vinder kampen ned i 3-2. Hvad skete der så med powerplay i dag? Ja, det var ikke der helt. Jeg synes ikke, tempo var ikke højt nok. Motivationen virker ikke til at være der. Det er en vanvittig dårlig undskyld, jeg kom med der. Men det var ikke godt nok, kan man sige. Det var ikke det samme tryk, som vi lagde på i søndags. Men som du siger, I er klart det bedste hold på isen i dag. Sådan overordnet set, er I så tilfreds med indsatsen? Ja, generelt set synes jeg, som jeg siger, at vi er meget pukbesiddelse. Vi styrer spillet, og altså, Esbjerg havde jo ikke de kæmpe store chancer. De laver godt nok 3 mål, men det er jo ikke som vi var spillet ned på nogle tidspunkt. Så på den måde var vi tilfreds. Men vi er ikke tilfreds med effektiviteten i den anden end, at vi skal score noget mere flere mål i sådan en kamp her. De her kampe mod Esbjerg, de har som sagt været uhyre tæt. Altså, det har været uhyre tæt opgør. Det bliver det jo også i dag, men får I talt lidt efter kampen om, at prøv at høre, gutter, har vi nu sat de her muligheder i nettet, så har vi også vundet sådan en kamp. Ja, men altså umiddelbart, altså selvfølgelig er vi mega skuffet for, at vi taber på hjemmebane specielt, ikke? Men altså, vi sidder med en udmærket følelse stadig i kroppen over, at hockeymæssigt spiller vi en fin og kamp, men de sidste punktum, kan man sige, eller prikken over i, den mangler lige, og det er selvfølgelig nogle ting, der skal komme i løbet af en uge siden her i hvert fald. En forlængelse med Bergholt også 2 år. Hvorfor forlænger I med Sebastian? Ja, men så først og fremmest, det var kun 1 år med Bergholt, men hvorfor vi forlænger med ham, det er fordi, han er god frem af banen, men han er absolut også god hjemme af banen, og det er et vigtigt parameter, samtidig med, at han er en meget ydmyg dreng, selvom han er københavner, som jeg siger altid, og virkelig vil gerne udvikle sig og blive bedre, og jeg synes, at i løbet af sæsonen, han kunne blive bedre og bedre her for os også. Jeg skal lige have din kommentar på. Jeg ved godt, at vi ikke er kommet ind i playoff i den her sæson endnu, men 2 år med Spelling også. I er så småt ved at bygge holdet op til næste sæson. Ja, men jeg synes, det begynder at tegne sig lidt, hvem der er her næste år. Ikke? Og selvfølgelig mangler vi en del spillere endnu, men må det ikke også, der kommer nogle flere forlængelser eller nye spillere til. Men stadigvæk, vi er rigtig glade for at have kontrakt på de spillere, vi indtil videre har fået på plads. Kan du sætte ord på, hvor stor en udskiftning du tror, der bliver? Altså, hvor mange af dem, der er her nu, der er her næste sæson også? Ej, det er lidt svært at sætte direkte. Vi er i dialog med, skal vi sige, for det første i hvert fald alle danskerne, ikke? Og der er jo mange ting, der kan spille ind. Det er ikke kun at spille for Aalborg. Der er også nogle af dem, der vil have noget økonomi. Og det er jo, kan vi nå inderen, så vil vi rigtig gerne beholde det mest af, selvfølgelig vil det. Så må vi se på udlængen, der er altid lidt større udskiftning, men vi er jo rigtig glade for det, vi har. Så det er ikke som, vi står og søger efter udskiftninger på nogle poster, men der kommer altid nogen, der enten får et godt tilbud, eller gerne vil prøve noget andet. Thomas Myhring stopper jo som direktør. Der skal en ny direktør ind. Hvordan ser det ud for jer næste sæson i forhold til budget og sådan noget? Er det det samme? Ah, det vil alle dem, der sidder og bestemte op, eller udtale sig om, hvad budgettet kommer til at ligge. Men altså, må det ikke, det er noget af det samme, kunne jeg godt forestille mig. Nu skal jeg desværre ikke være direktøren. Men det er jo, Ronny, det er jo et Aalborg Pirates, der også under Thomas Myhring har arbejdet sig op til at blive et tophold i Danmark, et hold, man regner med. Der er vel et eller andet målsætning om, at uanset om der kommer en ny direktør, så skal I stadigvæk være der. Ja, selvfølgelig, der er en målsætning, og det er også personligt for alle drengene og spillerne, der er her, at vi jo er med i toppen helst. Men det er jo ikke bare lige sådan at gøre det. Det vil alle sammen herhjemme, så det skal selvfølgelig skrues rigtigt sammen. Og som jeg siger, det er jo ikke altid det bedste hold på papir, der vinder. Det er også det bedste hold uden for banen, der vinder. Og så lige her til allersidst, tilbage til den her sæson. Hvordan synes I, I står her kort før playoff?
jeg synes, vi står fornuftigt. Jeg synes, vi har spillet godt Ishøj igen her de sidste 14-3 uger og har vundet nogle gode kampe og over de tætte hold der. Men stadigvæk, playoff det er noget andet, og det bliver hårde kampe, men vi glæder os at komme i gang.